Nå, så står vi på siden af Silkeborg Højskole. Det er Alexander. Det er ham, jeg skulle ned og hente. Halløj derude, halløj derude. Ja. Ja, vi skal ud og prøve at kigge på noget højskole i dag og se, hvordan og hvorledes det kan komme til at lade sig gøre. Jeg er lidt nervøs. Ja, det er man er spændt i hvert fald, ikke? Det bliver sgu godt. Det er en stor forandring i mit liv, jo. Så... Jeg tror, den største overraskelse, eller hvad kan man sige, den nervøsitet, det er jo nok den dag, hvor jeg egentlig snakkede med dig om det her med, at når du presser på så mange ting, og lige pludselig møder du nogle mennesker, og lige pludselig så sker det rent faktisk, fordi folk de lytter til en. Er det ikke angstprovokerende, at lige pludselig at der er nogen, der siger, men det er i orden? Jo, men det er det helt sikkert. Altså, det er en stor kamp at skal kæmpe også, ikke? Men jeg synes, det er så fedt, at der er mennesker, for eksempel som Jan her fra Silkeborg Højskole, som tager imod min håndsrækning og trykker hånden igen, ikke? Og ligesom vil vise mig, at det er den rigtige vej, jeg er på. Så det er jeg jo super glad for, og jeg føler også, at når jeg rækker hånden ud, så kommer folk glædeligt at tage imod den. Men det er jo stadigvæk en kæmpe forandring for at have sat næsten 9 års fængsel. Ja, lige præcis. Ikke? Altså, til man har været omgivet af, hvad kalder man dem, socialdemokrater og hundehoveder og hængerøver, og det kan man så selv diskutere hvem. Men pointen er jo lige pludselig, at det her med at møde nogle mennesker i det nye samfund, som er normalen herudefra, ikke? Og alt det du egentlig har forberedt dig eller tænkt i forhold til, at du har haft nogle få udgange, det kommer lige pludselig til at være hverdag igen. Ja, enig. Og det er jo en helt ny type mennesker, man skal lære at minkle sig med. Altså, så man står også nogle gange og tænker, passer man ind i det, og nu har jeg jo lært alle de andre udskrevne regler og lært alle de andre ting, altså. Så det er jo en helt anden overgang. Jeg er slet ikke i tvivl om, at jeg passer ind, men altså... Det gør du. Der er jo sådan en eller anden tilvændingsperiode, hvor man lige skal lære at stå på det rigtige ben og gøre, altså... Det vigtigste det er, det kan godt være, der er langt imellem, men når man møder de rigtige mennesker, ligesom den gut, du mødte ind i fængsel, som så vidste, hvem jeg var, eller kendte mig. Ikke? Ja. Altså, og det er jo det der med, at man hele tiden, man må aldrig nogensinde droppe med at tro på, hvad der egentlig kan ske for en. Nej, lige præcis. Men det kommer vi til at følge meget mere om, og man kan også gå ind og følge Alexander inde på hans Instagram, fordi hans historie, den er ret interessant, og den kommer vi til at følge lang tid. Fordi igen det her med, for mig der handler det om at gribe et menneske, når de har brug for det, og når bolden er i luften, så skal man også bare vise, at man rent faktisk står der. Vi ses derude. Vi ses derude.